Velkommen til endnu en video her på kanalen, og velkommen til en lidt anderledes video. I det jeg nemlig er taget en tur til USA og skal være herover de næste 14 dage og filme lidt rundt omkring i forskellige stater til forskellige arrangementer osv. Og i dag søndag, der er vi til et arrangement nede i det sydlige Illinois, nede i noget der hedder Pinckneyville, og kørte herned tidligt i dag. Det er sådan, vi kom til USA i går og landede i Chicago kl. 8 i går aftes og kørte 3 timer sydpå ned til midten af Illinois, og så sov i en by, der hedder Mattoon. Og her fra morgenstunden af, der kørte vi så ned til Pinckneyville, som vi står i nu, som holder det her årlige Steam, Gas and Treasurement Show. Og det er så søndag i dag, så det er sidste dag, og det er faktisk også den dag, hvor de begynder at pakke sammen. I kan se, at der er nogle huller rundt omkring, hvor der har stået traktorer. Men de pakker så småt sammen i dag, så vi kunne lige nå at køre herned, i det vi nemlig skal lidt længere ned sydpå, ned til Arkansas senere i dag. Så vi tænkte, vi lige ville smutte forbi her, og så lige se, hvad der var at kigge på. Og der er masser af traktorer. Jeg har læst ind på det, at der skulle være en 500-600 traktorer hernede. Og altså af forskellige marker og så videre. Og I kan se, der er nogle Mastersen her. Store og lidt mindre. Og så holder der ellers en farmel over John Deere. IH. En farmel mere. Massey Harris dernede. Alice Chalmers holder der også. Der holder også nogle Oliver-traktorer, så der er en del forskellige traktorer herovre. Og lige herude, der holder også en samling af Steam Tractors. Der holder 10-15 styk cirka. Og jeg har lige set en af de store blive læsset på sådan en lowbed, som de skulle køre hjem på bag ved deres lastbil. Så der sker en del herovre. Men jeg tænker, at jeg lige smutter rundt her og filmer de traktorer, der står på display. Og så ser jeg lidt, hvad ellers der er her på pladsen. Og så er der også noget traktortræk, som jeg tænker, I får lidt klip af lidt senere her i videoen. Så jeg håber, I vil nyde lidt god video herovre fra USA, her fra Pinckneyville, til det her Treasureman Show. Og så er de her fine forskellige traktorer, der står. Der er faktisk mange af dem, som jeg ikke har set i Danmark i hvert fald. Så nyd lidt klip af dem.
Her kan I blandt andet se nogle af de store steam tractors. Den anden er den, de lige har læsset på her. Og så er der også så er der dem, der står her også. Case steam tractors fra den der her, den er fra 1911. Og det er vanvittigt at se det her. Så yes, det var lige hurtigt indslag, så får I lidt mere video hernede fra, eller herovre fra. Så kommer vi lige over på den anden side herovre, hvor der også står en masse traktorer legnet op her. Blandt andet de her Oliver-traktorer her. Det er heller ikke så tit, man ser dem hjemme i Danmark, synes jeg ikke. Og så kan I ellers se, hvor mange forskellige traktorer, der står her. Men det var lidt af de traktorer, der står udstillet hernede. Og så tænker jeg egentlig, at vi smutter over til... Hvis man over og ser noget traktortræk med de her antikke traktorer her, som de spænder foran, sleden. Så vi kan se lidt af det her traktortræk her, hvor de tager traktoren ud og kører lidt foran sleden.
Og i mellemtiden så er jeg smuttet over til case-hjørnet, hvor at man har samlet de case-traktorer, der er her til det her træfær. Og jeg mener, at der skulle være lidt over 100 af de her JI case-traktors til det her. Altså det er de traktorer, der er malet i den gule farve her. Og der tænker jeg, at vi får lidt clips af de forskellige case-traktorer, der er her. Og ned i enden nede, der står en lidt speciel stor case tractor. En 1200 Traction King hedder den. Jeg kan lige prøve at gå derned, så kan I lige se den. Det står lige hernede. Kan se. Mega, mega fed traktor, kan man sige. Og så står de ellers også bare line up her. Og jeg har set en af dem her køre hjemme i Danmark ned til Færgesendag. Ellers så har jeg ikke set de her traktorer her. Jeg mener, det er en Comfort King, som den her, nogenlunde man til i hvert fald, som jeg har set køre dernede og filmet før. Men I får lige lidt mere video her fra det her hjørne her, hvor der kun står de her case-traktorer udstillet. Og så så får I lige lidt video af dem, og så ser vi, hvad der kommer. Her kommer blandt andet en af de steam-traktors der, som er på vej hjem. Og bagpå der står en af de ældre biler. Jeg mener, det er en Ford, det der. Så der er masser at se på her. Så fik I set lidt fra det her Treasureman show, vi var ude til tidligere i dag. Og det er sådan, vi har kørt lidt længere ned sydpå her. Vi har kørt ned til staten Missouri, kørt igennem den lille kant af det. Og så kører vi ellers ned til Arkansas, og skal ned til en by, der hedder Jonesboro, hvor vi er om cirka halvanden time. Vi har kørt i 2 timer nu, og vi mangler lige de sidste kilometer dernede. Og så tænker jeg lige at filme en afslutning på dagens video her, med solnedgangen herude i baggrunden, i den her lille... I den her lille highway-by her, som vi er kommet til. Og Jeg tror, det er det for dagens video. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg håber, I kunne lide det her, der var for det her Treasureman show. Og så i morgen, der skal vi ud og prøve at kigge på en større farm. Er planen i hvert fald. Som skal ud og i gang med noget corn shelling. De skal ud og høste noget majs med deres tærsker. Så det er ret sikkert på, at det bliver ret spændende. Det er i hvert fald planen. Vi skal ud i morgen kl. 10, så det kommer i den næste video. Men vi vil sætte kursen mod Jonesboro. Jeg kører de sidste halvanden time her, inden solen som sagt går helt ned. Der bliver nemlig kulsort lige snart den er væk herover. Og det er ikke det sjoveste at køre i mørke her, så kan man ikke rigtig se noget. Men det er i hvert fald været en god første 24 timer herover. Jeg vil bare sige tak, fordi I har set med i den her video. Vi ses selvfølgelig i den næste video. Hej!